Halløj folkens. I dag skal jeg spille Modern Warfare igen. Den her gang her bliver lidt anderledes. Fordi det er kun mig der spiller. Håber I kommer til at lide den her video. Men den bliver ikke så lang, fordi jeg skal snart i skole. Jeg tror kun jeg lige når lidt. Jeg når... Det er jo også nok ligesom sidste gang. Du skal tage den meget højere. Og vi spiller 15 minutter. Ja, jeg håber jeg kommer til at kunne lide det. Survive. Var det overhovedet det jeg valgte? Survive? Jeg tror skam at jeg valgte Juggernaut. Var det ikke det jeg gjorde, Kasper? Jo. Jeg bliver nødt til at gå nu. Vi ses folkens. Hvorfor bliver du ikke? Jeg går ind og henter min tablet, så. Hej. Undskyld folkens. Jeg skal bare lige prøve PC. Nu gør jeg sgu igen. Nu skal jeg også lige ned efter min lillebror. Hvis det er, så får du lov til at sidde. PC. Ja, Kasper, det må du gerne. Du må gerne hacke for mig. Bare roligt for, hvis det er sjovt. Marcus, vi leger altid, at Jeg spiller. vi leger altid, at han hacker nogle gode ting til mig. Nej, vi gør ej. Det plejer vi. Det er lang tid siden. Nej, det er ikke så lang tid siden. Det er lang tid siden. Okay, de kommer på 2 veje. Granaten der. Nej.
Kasper, nu skal jeg hen og prøve mit nye våben. Jeg fik i går. Assault rifles. Det er helt sikkert 3 skud. Ja. Kasper? Prøv at tænke positivt, det er jo et nyt våben. Ja, men det ser her, Kasper. Nej. Og nu skal vi også nå til at se, hvad det er, jeg tegnede i går, inden jeg skulle sove. Jeg var så ivrig efter sniper, så jeg har lavet en lille prototyp, jeg vil prøve at lave i dag. Men bare roligt, det bliver ikke en del op. Du kommer ikke til at kunne se det. Hvis det er, jeg kan finde tiden. Der var det. I kan nok ikke se det, men der er den. Men lad os så begynde. Folkens grund til at jeg hele tiden køber Wetterside, det er fordi jeg elsker et godt gammeldags Wetterside. Hun kom bag mig. Jeg kan ikke sige noget mod gunnen, Kasper. Ja. Jeg kan ikke sige noget mod gunnen, fordi den er god. Kasper, jeg har vores nye base. Ja. Spørg mig, hvorfor jeg hele tiden kan tage granat hen på bilen. Wow, prøv lige så fedt den der gun, den ligger. Den ligger bare klar. Giv me that. Dong, dong, dong. Starterfans. Så hvis jeg havde den YouTube-kanal, som du har, på min mobil, så kan jeg bare kun at kigge på den. Jeg kan bare sige, du må hjælpe med at lave video. Nå jo. Robin Samsækker, hun er kommet ind på Robin Kaja. Bedre sagt med det, så hun er kommet ind på Robins kanal. Mærkeligt, eller hvad? Ja. Fly! Kun fly, eller hvad? Ja. Double kill. Kasper, nu køber jeg slider pans, og så er vi good to go. Næsten. Ja. Folkens, hvis I kan bare med en snacks for mig, der sidder jo sådan Kasper. Er det bare mig, eller synes jeg bare, at han kaster sådan ret hurtigt? Tak for det. Ja, pistolen, ikke? Og det er endda før fly kommer. Nær min position. Alright. Jeg tror bare, vi bliver stående her, hvor vi er. Au, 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 au. Jeg hader jer. Jeg hader ikke spillet, men jeg hader fjenderne. Når man jagter en, så kan man ikke fange en. Hvad er det på min? Når man jagter en, så kan man ikke fange en. Det ved jeg godt. Jeg har spillet det her spil her alt for mange gange. Så jeg kom i level. Jeg tror, du flygter ikke. Jeg spiller
Kasper vil gerne Jeg tror, du løber. Kasper vil gerne så gå om og slukke fjernsynet om i stuen. Jeg tror, du flygter ikke. Jeg tror, du løber. Jeg flygter. Hvem vinder den store fight? Au. Jeg bliver kastet. Kasper, jeg har ikke mere armor tilbage. Jeg blev kastet. Chewbacca er på banen. Au. I am the king. Det er mig, der får de fleste kills. Victor. Kasper ved så, at jeg har alle tingene, Kasper. Alle tingene. Alle våben. Alt. Jeg har alt i hele spillet i der næsten. Åh, nu har vi Sentry. Fucking nu har vi Sentry gun. Så skal jeg bare hen. Der er ikke nogen, der kan hjælpe lille stakkels Chewie. Ingen kan hjælpe lille stakkels mig. Jeg havde tænkt, ja, det gør vi sgu nu. Tak om Pokémon. Du skrider fra mig igen. Jeg har godt stået stille med Sentry gun. Right here. Undskyld, jeg snakker om Star Wars. Det er på grund af, at jeg spiller det, mens jeg snakker med det. Jeg har et godt sted at have min Sentry gun lige nu. Den er ikke død nu. Den fungerer stadig. Knock ham! Det eneste, jeg sådan lige mangler lige nu, jeg gør, det er bare armor. Jeg har armor nok til den her. Lad lige at tage det her. Jeg kan også bare stille Sentry gun selv. Hey, Boba Fett. Et lysfløj. I can leave, I can fly. Jeg ved godt, du kan lide, når du flyver. Faktisk har jeg nogensinde set Star Wars i voksne film af dem. I can leave, I can fly. I den her kan man ikke lide Boba Fett. Boba Fett. Boba Fett. Det er sjovt at sige. Jeg finder randommerne ikke. Du mangler din hjerne. Oh, look my money. Look my money. Hey, kræve du. Du er for krævende nu. Kasper, look my money. Money. Undskyld mig, dad. Sorry, dad. Det er sådan lidt. Hey, stålkejser. Det er et lysfløj. Oh yeah, jeg besejrer Niels Sith.